VM i rugby er et af verdens største sportsarrangementer, men herhjemme frister sporten fortsat en anonym tilværelse. VM i Frankrig eller DM på Frederiksberg. Rugby-VM er et af de 5 største sportsbegivenheder i verden, men herhjemme er interessen meget lille. Der er blot 2.000 aktive. Vi må nok indrømme, at vi ligger ikke i toppen, og vi er heller ikke lige i nærheden af at nå med til VM om 4 år i New Zealand. Langt fra fyldte franske tribuner blev DM-pokalen i dag overrakt til Christianshavnerklubben CSR foran 100 tilskuere bag bane 4 på KB's anlæg. I aften vil 70.000 være på plads, når Frankrig møder England i VM-semifinalen. Det er imponerende at se, at der faktisk er så stor opbakning, men så alligevel her i lille Danmark ikke engang kan mobilisere 200 mennesker til en finale. Hvad skal du se i fjernsynet i aften? Jeg skal se Frankrig-England, mens jeg drikker en stor, kold fadøl. Og den der landskamp over i Aarhus? Puha, det bekymrer mig ikke. CSR vandt DM foran Aarhus Rugbyklub.